Ja. Jesper Holmøys cheftræner i Ringkøbing håndbold. Gik det ligesom du havde frygtet i kampen, eller gik det bedre? Nej, de gik vel sådan næsten lidt som vi havde frygtet eller forventet måske også. Altså, det er jo et stærkere hold end os, og de har jo et helt andet budget end vi har, så vi var godt klar over, at de er et niveau over os, men vi har nok håbet på, at vi kunne spille en drømmekamp, og de ramte en dårlig dag, og det var jo ikke tilfældet. Altså, jeg synes, vi spillede måske lidt under niveau i forhold til de tekniske fejl, men det er jo også deres fortjeneste, fordi de stresser os til at spille lige en tand hurtigere og skal lige aflevere lige en 3-4 gange mere, for at vi kan finde en chance. Så det var bare niveauforskellen på de to hold, jeg tror, man så i dag. Men I starter ud med et meget offensivt forsvar. Var det lidt satset på grund af de hurtige spillere, de har? Ja, de var det måske lidt i forhold til Odense kamp, men det er lige så meget for, at vi får nogle minutter i benene til noget, vi måske skal bruge i nogle andre kampe. Så er det jo en rigtig god modstander at møde på, og nu får vi noget video på det, og vi kan kigge lidt på det, og vi får det prøvet lidt af. Men det er klart, mod Odense, der så det jo lidt sårbart ud. Så den opstilling, vi starter med, både forsvar og angreb, den har vi jo ikke stået i før, men det er noget, vi gerne måske vil se, om vi kan udvikle og bruge i andre kampe. Så det var egentlig grunden til, at vi startede med Odense. Det er jo sådan lidt en bonuskamp, når man spiller mod Odense. Ja. Og når det er Odense, man møder det en af topholdene, så er det jo rart, at man kommer fra Odense, og vi kommer fra Odense, ikke? Jo, præcis. Så det var vigtigt, og så var det vigtigt for os, at vi hele tiden havde en god udstråling og en god moral, og det synes jeg, vi kan sagtens være kampen bekendt. Jeg tror, de sidste 45 minutter, der spiller vi sådan nogenlunde lige op med dem. Vi er jo bagud med 10 ret hurtigt og taber med 13, så det er vi egentlig okay tilfreds med, og jeg synes, det er super godt tilfreds med, det er pigerne, de er meget løsningsorienterede på banen, altså de er hele tiden videre til, hvad skal vi gøre for at kan gøre det bedre, og hvordan kan vi få forsvaret endnu mere kompakt, og hvordan kan vi få scoret nogle mål, så jeg er egentlig godt tilfreds med vores udtryk, men det er klart, det er aldrig sjovt at tabe med 13. Tak skal du have, Jesper.